إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mit emne i dag drejer sig om zina. Zina, som betyder, at man begår ulovlig samleje med det modsatte køn. En anden person end ens kones eller mand. Det hedder utroskab inden for ægteskab, og det hedder at begå hor, når det er ude for ægteskab. Jeg har taget emnet op på grund af de omstændigheder, vi lever i, og disse fristelser, der er rundt omkring, især i sommerperioden. Vi ser desværre nøgne kvinder og mænd på stranden, i aviserne, på skolerne, internettet, reklamer osv. Og jeg tager især hensyn til vores brødre og søstre, der falder ind i det her desværre. At det er blevet meget spredt blandt vores muslimske brødre og søstre. Det er også blevet meget nemt for dem at begå den her synd. Og kuffar, de ikke troende, de gør det lettere for os, at vi falder i den her fælde desværre. En meget simpel ting, I kan se, at på busopsteder, eller busserne, der kan man se, at de viser direkte kønsdelene. Og vores børn kan se det her til dagligdagen. Så I kan se, hvor vigtigt og hvor ekstrem den her synd er. Kuffar, som sagt, det har gjort det nemmere for os. Hvordan? Hvis man går for eksempel op til kommunen, og så siger man, at jeg har en kæreste, og jeg er bange for min far. Er det så muligt at få en lejlighed? Så skal du se, hvor hurtigt de giver dig en lejlighed. Eller fra vores skattepenge, så er der nogen, der syger falsk mødom på. Min svigerinde, som arbejder på Hvidovre Hospital i en afdeling af gynækologisk afdeling, hun fortæller om året, at de har 10.000 muslimske kvinder, der enten får abort eller får syget mødom. 10.000 om året. På forestil dig 10.000 om året, det svarer til cirka 2-3 om dagen. Der tager over til hospitalet, enten får syget mødom eller får en abort. Så realiteten er, at vi har så mange forfærdelige historier. Og når det kommer til stykket, at det her såkaldte forbudte kærlighed, og desværre disse brødre og søstre, som man tror, nogle af dem, som er gode og gode brødre og gode søstre, de falder ind i disse ting. Man hører tit om nogle brødre og søstre, som giver da'wah til det modsatte køn, og bliver tiltrukket af det modsatte køn. Det er det især i hvert fald vores mashaykh fortæller omkring disse ting. Og disse ting, det sker desværre. Og der er en fristelse mellem en mand og en kvinde. Så man kan ikke forvente, at en mand er sammen med en kvinde, og omvendt, at der ikke sker noget. For det er ikke sandt. Der er en forbindelse mellem en mand og en kvinde, som er naturligt. Og derfor vil jeg komme ind på et punkt, der hedder
hvad er visdommen bagved, at de mennesker har en seksuelle fristelse? Og det er fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han vil have, at menneskehedens race, den overlever. Den bliver ved med at overleve. Hvis nogen ikke havde fristelser, så ville vi ikke. Vi trykker hinanden, og vi vil ikke lave flere børn. Så det er en naturlig instinkt, at vi vil have børn. Og alle elsker børn. Det er det, at visdom ligger bagved. En anden visdom, det er, at disse fristelser, vi har, de kan enten bruges til de gode ting, men det kan også bruges til de dårlige ting. Og de gode ting er, som Allah subhanahu wa ta'ala siger, det er, at man bliver gift. Og de dårlige ting er, at man begår zina, at man begår hor. Professor, som han siger en hadith, jeg har ikke efterladt til jer mere fitna og skadeligt til mænd end kvinder. Og det er fordi, at man bliver så tiltrykket af disse kvinder. At man gør alt, hvad de vil have. At det fører til, at man gør, hvad de vil have. Det vil sige ud over det tilladte. Man er villig til at gå haram for det. Det er meningen, at mennesket skal kunne kontrollere disse fristelser. Og ikke omvendt, ligesom dyr, som ikke kan kontrollere disse fristelser. Og som betyder, at man kan falde i, at man er ligesom et dyr, når man ikke kan kontrollere disse handlinger og fristelser. At de her forkerte fristelser, vi får, er så det her mit emne går ud på, det er zina. De forkerte fristelser. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Koran, og dem som aldrig har påkaldt andre med Allah, eller har dræbt et liv, som Allah har helliget undtagen med ret, eller har begået zina, og hvem som helst begår en af disse, vil møde en fuld straf, fordobling for ham i straf på dommedagen, og han vil forblive der ydmyget. Prøv se Allah subhanahu wa ta'ala, hvad han nævner i Koran. Allah nævner først, at man ikke skal lave shirk, at man ikke skal stille partner ved siden af Allah. Når man tilbeder Allah, skal man tilbede Allah alene. Og så nævner han mor, det vil sige, man er morder. Og så sidste nævner han utroskab. Det vil sige, han nævner først shirk, mor, og så utroskab. Det viser bare, hvor vigtigt det er, at man afholder sig væk fra disse ting. Og i en hadith fra Ibn Masud radiyallahu anhu, som rapporterer, at en mand, som spurgte profeten sallallahu alaihi wasallam, O Allahs profet sallallahu alaihi wasallam, hvilken er den mest alvorlige synd hos Allah? Og han sallallahu alaihi wasallam svarede, at lave shirk med Allah, som har skabt dig. Og han spurgte, hvad er det næste? Han svarede, at dræbe ens efterkommer af frygt, for de spiser med dig. Og så spurgte han, hvad er det næste? Og han svarede, at begå zina med ens nabos kone. Så alle ulama, de er enige, at hvis man begår zina, at det er haram. Ingen tvivl. Og hvis man betragter det som halal, så bliver man kafir af den udtalelse. Hvis man betragter, at det her zina, det er halal, det vil sige, det er tilladt for mig, så siger ulama, at det er enige omkring det, at det er, at man begår kufur. Det vil sige, at man laver vantroskab. Da det er en obligatorisk viden for enhver muslim at vide og at kende det. Ligesom du ikke må drikke alkohol, ligesom du skal bede 5 gange om dagen, og så videre og så videre. Zina, ingen tvivl, er en af de store synder. Det er ikke bare en synd, men det er en af de store. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han advarer stærkt i Koran, at vi skal afholde det væk fra det. At Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Koran,
lad være med at komme tæt på zina, for sandelig, det er en stor synd og en ond vej. Allah subhanahu wa ta'ala, læg mærke til, at han siger, lad være med at komme tæt på det. Det vil sige, Allah subhanahu wa ta'ala, han vil ikke engang have, at du kommer tæt på den her zina. Det vil sige, med dine øjne, med din hørsel, med din tale, med din hånd, og så videre, og så videre. Og en anden hadith, som professor, som han siger, der er ingen synd efter shirk større i øjnene af Allah subhanahu wa ta'ala, end en dråbe sæd, som en mand steder i livmoderen, som ikke er lovligt for ham. Så prøv at forestille jer, hvor slemt det er at begå zina. En anden punkt jeg har, det er konsekvensen. Hvad er konsekvensen, at man begår zina? At man begår hår, hvad er konsekvensen? Og der er de følgende her. Nummer 1 har jeg nævnt den islamiske straf til de gifte og ugifte mennesker. Det vil sige de gifte, som begår hår, og de ugifte, som begår hår. Hver har sin egen straf. Hver for sig. Men inden det, så vil jeg lige fortælle om en ung mand, så I kan bedre forstå, hvor slemt det er, og vi kan relatere det til vores dagligdag almindeligt. Hvor en ung mand kommer over til profeten sallallahu, og han siger til ham, åh profeten Allah sallallahu alaihi wasallam, giv mig tilladelse til at begå zina. Han siger til profeten, giv mig tilladelse til at kan begå hår. Så sagde profeten sallallahu, han svarer til ham, vil du gerne have, på så smukt han svarer til ham, vil du gerne have zina til din mor? Vil du gerne have, at der er andre, der begår hår med din mor? Så bliver han meget fornærmet af det. Kan du se? Det er så smuk profet, som han svarer til ham. Han svarer til ham, så han kan forstå det. Og relatere til sin egen hverdag. Han vil aldrig have nogen skal begå hår med sin mor. Jamen når du begår hår med nogle andre, det er et eller andet mor. Det er et eller andet søster. Det er et eller andet datter. Er det ikke rigtigt? Og det er på den måde, så svarer den her dreng, nej wallah, må Allah gøre mig ransom for dig. Heller ikke andre vil kunne lide det for deres mor, sagde profeten sallallahu alaihi wasallam. Og hadisen, den er så lidt længere. Så profeten sallallahu han satte hånd over denne unge mand og sagde, åh Allah, tilgiv hans synder, rens hans hjerte og beskyt hans private dele. Efter havde denne unge mand ingen interesse for zina. Straffen for at begå zina for en, der er gift, det er stening til døden. Men der er selvfølgelig nogle kriterier. Der er selvfølgelig nogle betingelser for, at man kan stene den her person. Og det er, at personen har begået zina. Og han enten indrømmer han det selv 4 gange, eller der er 4 vidner, der ser selve processen. Det vil sige kønsdelene, de rammer hinanden. De ser det live. Hvor mange kan se folk begå, altid lukker døren. Er det ikke rigtigt? Og det er stening til døden, fordi den medfører til mange slemme konsekvenser. Og jeg skal nok nævne nogle af de konsekvenser, den resulterer til. Så kan I se, hvor slemt det er. Og for den ugifte, der er det 100 piskeslag. Den ugifte får 100 piskeslag for at begå hår. Den anden konsekvens, det er, at der kommer børn ud af det. Det vil sige, at du begår hår med en person, så kan der komme børn ud af det. Det vil sige, hvad bliver det af barn? Et hårunge. Som vil skade samfundet, og som vil skade dem selv. Og det er slemmere, hvis man er gift. Det vil sige, at man har andre børn med nogle andre nogen. Og i værste fælde, det kan være, at ens barn, man har lavet hår med, og ens rigtige barn, de kan mødes med hinanden, og de kan blive gift.
Det er som at se en fra Frankrig, han vil gå over der, og han er i Danmark, og de mødes i den her rejse. Det kan ske. Kan du se, hvad resultatet er? At du kan gå seng med din egen søster eller din bror. Det medfører til os, at folk de bagtaler den her person. Det vil sige, at folk de begynder at gå synder, på grund af at den her person har lavet zina. Og personen får dårlig ry, og ens ære den bliver krænket og ødelagt. Folk vil se ned på en, og der er ingen, der vil give deres datter væk til en, der begår zina, eller sin søn væk til en eller anden datter. Ens iman, den bliver sværere af det. Den falder ned. Troen på Allah, den falder ned, fordi du begår den her synd. Og nævnte profeten hadis, at faktisk det moment, man begår zina, der går man ud af sin tro. I lige det øjeblik, man går det. Så er det ligesom, man har ikke noget tro. Og så når man så er færdig, det er der, hvor også ens skyld og dårlig samvittighed kommer frem. Så kommer iman tilbage til. De 3 tilfælde, som hadisen nævner, det er alkohol, en der stjæler, og en der begår hor. Det er der, hvor de mister troen. I det øjeblik, de begår det. Og så får de den tilbage. Og en af de konsekvenser ved at begå hor, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala, han bliver vred på en. At straffen den er hård. At Allah subhanahu wa ta'ala er utilfreds over dig. Og hvem vil have Allahs utilfreds over på en? Det er ikke sjovt, brødre og søstre. Fordi vi ved, at der er et helvede. Og den er sandt. Og den vil brænde. Derfor man skal frygte Allah subhanahu wa ta'ala i det man foretager sig. Og den sidste konsekvens, det er, som jeg har nævnt her, der er sikkert mange, men den jeg kommer frem til, at en synd kan føre til andre synder. Zina fører til mere zina. Du stopper ikke med at lave det. Du bliver ved med at lave det. At faktisk 82% af zinabørn, dem det vil sige hårunger, 82% af dem er selv mor til hårunger. På så høj statistik. 82%. Det er USA, det her. Selvfølgelig overhandel. Det er det, der starter det hele. Og den åbner også vejen til andre klamheder. Prøv at forestille dig hvad. Hvad kan den åbne til? Homoseksualitet. Den kan føre til hvad? Pædofili. Eksisterer ikke de her ting? Er det noget chok? Vi skal bare indse, hvor vigtigt og hvor slemt det her. Og der er også andre slemme ting. Noget, der hedder nekrofili. Det vil sige, at man har sex med død lig. Der er folk, der har samleje med død lig. Det eksisterer i vores verden. Det bliver tændt af død lig. Og det fører også til voldtægter og så videre. Nogle historier jeg kom frem til. Og der er mange historier, men jeg har taget et par stykker. Det er en historie, som er berettet af en alim, som hedder Ibn al-Jawzi fra Irak. Han fortæller i et tidspunkt i historien, hvor muslimer var de omringede romerne i en borg, i en meget, meget stærk borg, meget stor borg. Så de blev der i lang tid i den her borg. Og der var en muslimske, og han sagde, en af disse dage, der var der en kvinde, som er romer, europæer. Hun lænede sig op af den her borg, og så på de her muslimske mænd.
Og der var en muslimsk mand ved navn Ibn Abdurrahim. Han så hende og var meget tiltrykket til hende. Og han spurgte også til hende, at hvordan han kunne komme til hende. Hvordan kunne han komme tæt på hende. Så hun svarede, at der er ingen andre veje, end at du skal blive kristen. Hvis du er kristen, så kan du få mig. Så selvom manden her, han var i krig, og han var hafid. Hafid betyder, at han i Koran, altså han kunne huske hele Koran udenad. En hver eneste vers i Koran, den kunne han huske udenad. Den her mand, Ibn Abdurrahim. Og det, der så sker i historien, er, at personen, han bliver kristen. Han bliver kristen, og mange muslimer, de bliver så kede af hans valg. Men du kan ikke gøre så meget af det, så han blev listet ind, stille og roligt ind i den her borg. Og muslimerne var der et stykke tid, men så forlod de, altså historien, godt bare kort. Så forlod de den her borg, og senere tidspunkt i historien, så var der nogle muslimer, som gik forbi det her sted, hvor romerne havde. Og de husker så på Ibn Abdurrahim. Så de kaldte på ham. Ja, Ibn Abdurrahim. Så han kiggede på væggen, og han så den. De sagde, de muslimer til ham, sagde, hvad fik du ud af? De sagde, du fik hvad du ville have, men hvor er din Koran og din viden? Og hvad har din bøn gjort for dig? Så ham her, Ibn Abdurrahim, han begyndte at græde. Og han sagde, Wallahi, jeg har glemt alt det, jeg har lært fra Koran, undtagen en vers. Eller et vers. En ayah. Et vers. Og den ayah, den lyder sådan her. Måske vil de ikke troende ønske, at de er muslimer. Den eneste ayah, den går i hovedet, det er den her. Så den her ayah. Så det fortæller os den her historie, at fristelser kan også gøre ens handlinger blinde over for andre. En anden historie, som er sket i vores tidspunkt, var, at der var en bror, som var meget aktiv i da'wah, det vil sige at tilkaldelse til islam. Han var meget aktiv med at dele follow ud og give viden videre og kalde folk til islam. Så en dag, så var der en gammel bekendt kvinde, en gammel skolekammerat, han kendte. Han så på vejen, mens han kørte bil. Så hun var ikke troende, hun var ikke muslim. Hun kaldte på ham, men han sagde til hende, at han er praktiserende muslim nu, og han kunne ikke komme tæt på hende på den måde. Og hun sagde, okay, men så lad os bare køre din tur og tale om de gamle dage. Og så tænkte broren, jeg kan lave da'wah til hende her. Men vidste ikke, at hun lavede da'wah til ham. Så de begyndte at tale i bilen, og han kørte rundt. Og han stoppede så et sted, og hun sagde, her bor jeg. Vil du komme med ind? Jeg laver noget kaffe til. Så broren, han tænkte, mashallah, når jeg praktiserer muslim, min iman, min tro på Allah, den er stærk. Nu vil jeg teste mig selv. Nu skal jeg sætte min iman, min tro på Allah på test, på prøvelse. Så han tog med hende hjem, og historien fortæller, at det vi går senere. Og lige efter de havde samme leg,
Så sagde hun til ham, islam har, som en fornærmelse til de skader, der blev begået. Der blev begået. Kan du se? Han sagde, islam har. Jeg har lært dig islam. Men der er mange brødre, desværre, som gør det her, og mange søstre, som gør det her, ikke at de begår zina, Allah alam, det ved jeg ikke, men at de tester sig selv. At de tester deres iman. De sætter deres iman på spil. Jeg giver da'wah til den smukkeste pige i min skole, og inshallah bliver der ikke skadet til min iman. Mennesker tester hele tiden deres iman. For eksempel, når man skal bede, og man har sin fjernsyn tændt, så skal han teste hvad? Så skal han teste sin khushu', sin koncentration til salat. Så siger han, der sker ikke noget, jeg skal lige teste mig. Fjernsynet er tændt, mens han beder. Det er noget farligt, men der sker ikke noget med mig. Et lille spørgsmål til de mennesker, der begår det her, det er, tester de jeres liv med det? Tester jeres liv? Tager forbi motorvejen og går over på den anden side, og så er I stadig levende, mens bilerne kører frem og tilbage? Så er det klart nej. Fordi du værdsætter dit liv. Og hvis man værdsætter ens iman, så skal man ikke teste sin iman. Og så er der også en anden berømte undskyldning, som vi hører tit, at deres hjerte er rene, min intention den er god, at den er hvid, og så videre. Og derfor, hvis jeg fortæller islam med god intention, så er det ikke et problem. Og det er rigtigt. I nogle situationer, man ved aldrig. I nogle situationer kan godt være, at man med god intention kommer godt ud af det. Det vil sige, at man falder ikke i zina, eller man falder ikke i decideret haram. Men man ved aldrig, hvornår man kan falde i fælden. Og det er for den her grund, at man kan finde profeten sallallahu alaihi wasallam og sahaba aldrig putte sig selv i disse situationer. Selvom de havde de bedste hjerter og intentioner. De havde de bedste hjerter og intentioner, men de puttede sig aldrig i de her situationer. Der var også en anden historie, jeg har hørt fra en sheikh, hvor han fortæller i en ders. Han fortæller om en historie om en mand, som ringede til en søster. En bror, han ringede til en søster. Prøv at høre, den er meget sjov faktisk. Og de bliver så forelsket i hinanden over telefonen. Men de har aldrig mødtes med hinanden. Og uden gyldige forhold. Det vil sige, det var uden deres forældres tilladelse, at de mødtes. Så de besluttede sig for at møde alene på gaden. Og søsteren, hun havde niqab på. Det vil sige, hun havde dækning over for ansigtet. Og da hun så viste broren hendes ansigt, så broren, undskyld mig søster, men det er en realitet, at søster var meget grim. Og hun så grim ud, at broren ud af naturlig instinkt, han sagde, A'udhu billah. Hvad er det for en? Jeg sagde, A'udhu billah, hvad er det for en ansigt, mand? Og prøv at gætte, hvad hun siger til ham. Hun sagde, skønhed er ikke det vigtigste, men det vigtigste er manér. Allahu Akbar. Yani, du snakker om manér, men du har mødt min bror i telefonen, og du har talt med ham, og du har mødtes med på gaden, og så snakker du om manér. Så der kan jeg også bare se, hvordan folk er.
En anden punkt, det er, hvordan man beskytter sig for zina. Hvordan man beskytter sig for at begå hor. Allah subhanahu wa ta'ala, han har skabt os mennesker, og han alene ved, hvad der er godt for os. Det er en grund, vi skal vide, mennesker. At Allah subhanahu har skabt os, og han ved alt bedst om os. Mere end du selv ved om dig selv. Og han kender også til vores behov, subhanahu wa ta'ala. Og islam, den er perfekt. Og Allah subhanahu wa ta'ala kommer også med løsning. Når Allah subhanahu giver os sygdommen, så er der også ved siden af i medicin. Så hvordan man renser den her sygdom. Og den første måde, man kan rense sin sygdom på ved at begå zina, det er, at man er opmærksom på Allah subhanahu wa ta'ala, han ser alt. At hvis du har den her overbevisning, at du har den her tro, at du frygter Allah subhanahu wa ta'ala, at han kan se dig i alt, så frygter du også at begå haram mod ham og mod dig selv. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Koran: sandelig hørelsen, syn og hjerter af alt disse vil blive spurgt i dommedag. Din syn, din hørelse, dit hjerte, det vil blive spurgt i dommedag. Så husk på de her ting. Husk på, hvad du ser. Husk på, hvad du tænker, eller hvad du føler, eller hvad du tror på. Dine handlinger. Og husk på, at du i dommedagen vil blive spurgt omkring de her ting. Allah subhanahu siger i Koran, en anden måde man kan beskytte sig på, det er, at man ihukommer Allah. Han siger, og ihukom Allah tit, så bliver du succesfuld. Så bliver du succes. Hvad betyder det her? Det vil sige, hvis du ikke husker på Allah, så bliver du ikke succes. Så vil du falde på haram. Så vil du komme væk fra Allahs vej. Og at man er opmærksom på, at ens malaika, ens engle, de skriver ens handlinger og gerninger. Især dem vi har på vores skuldre. Som I laver salam til efter salat 5 gange om dagen. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Og brødre og søstre, den her zina, det er noget meget, meget kort nydelse. At man husker på, det er meget, meget kort nydelse. Og i længden bliver man træt af det. Du bliver 50 år, 80 år, du kan ikke mere. Så hvad er det? Det er meget, meget kort nydelse. 80 år sammenligning til evighed i paradiset. Det er meget, meget kort nydelse. Det er faktisk intet. Så husk på disse ting. Og subhanallah, jeg har i hvert fald talt med nogle af de brødre, desværre, som har begået det her. Man får dårlig samvittighed af det her. Når man begår zina, så får man dårlig samvittighed af det. Man føler sig skyldig. Jeg har gjort noget meget, meget slemt. Og det vil man svært imod ikke gøre i Jannah. Men man nyder det. Og man vil juble sig igennem det. Nummer 2, man kan beskytte sig fra zina, det er, at man forstærker hele tiden sin iman. At man afholder for sig zina. At man holder sig til jama'a. Når jeg mener jama'a her, det betyder forsamling. Det vil sige, at brødrene, de er sammen med gode brødre. Det nytter ikke bare at være en forsamling af dårlige brødre. Så vil du helt klart falde ind i det igen. Men du er sammen med gode brødre, som påminder dig, at det her det er haram. At man ikke skal begå det her. At man skal frygte Allah. At man skal huske på Allah subhanahu wa ta'ala. Og det samme for søstrene. At de går sammen med gode søstre. Og at man kender Allah subhanahu wa ta'ala. At man prøver at kende Allah subhanahu wa ta'ala. At man får mere viden om Allah subhanahu wa ta'ala. Hans navn og attributter. Hvad Allah subhanahu wa ta'ala kan.
hvor mægtig han er, subhanahu wa ta'ala, hvor ophøjet han er, subhanahu wa ta'ala. Hvis man kender mere til det her, og jo hvor hård han er i hendes straf, og hvor retfærdig Allah subhanahu wa ta'ala er. Hvis man husker på de her ting, så vil man også automatisk frygte Allah mere. Og en anden måde man kan beskytte sig på, det er at man kender straffen til det både her i dommedagen, eller på jorden og på dommedagen. At man ved hvad straffen er. Og hvad belønning er, når man undgår de her ting. At Allah subhanahu wa ta'ala belønner en med en skygge, hvis man afholder væk fra zina. Det vil sige, hvis der kommer en kvinde over til en og tilbyder sig selv, men du frygter Allah subhanahu wa ta'ala i den situation, så vil Allah subhanahu wa ta'ala belønne dig en skygge, hvor ingen andre skygger er. Hvor ingen andre skygger er, det vil Allah subhanahu wa ta'ala belønne dig. I Koran Allah subhanahu wa ta'ala siger, sig sandelig, jeg frygter, hvis ikke jeg adlyder min herre, straffen på en stor dag. Og profeten sallallahu alaihi wasallam siger en hadith, dem som garanterer for mig, hvad der er imellem hans kindben, og hvad der er imellem hans ben, så vil jeg garantere paradiset. Lad mærke til profeten, han garanterer. Det er ikke en garanti, der udløber 2 år. Rekognitionsret eller hvad det er. Det er en garanti for profeten sallallahu alaihi wasallam. Det vil sige, at den bliver helt sikkert opfyldt. Og helt sikkert varet ved helt til dommedagen, den her udtalelse. Fordi profeten sallallahu alaihi wasallam er jo død. Sallallahu alaihi wasallam. Og vi er de næste. Den tredje punkt, det er, at islam, den er ikke kommet for at beskytte en for zina, men også vejen, der fører til zina. Ikke kun selve zina, den Allah beskytter vejen, men også vejen til det. Derfor er det vigtigt, at man ved de her forskellige former for zina. Og der er forskellige niveauer for zina. Som vi nævnte før, at ens hænder, ens fødder, ens mund, ører, øjne, alle de her ting, de kan begå zina, de kan begå hor. Selvfølgelig, samleje, det er meget, meget større, end selve at man ser. Det siger sig selv. Og en af tingene, vi tager den lige en af gangen, med hensyn til øjnene. Allah subhanahu wa ta'ala siger, sig til de troende mænd, at de skal sænke deres blik og vogte deres beskedenhed. Der vil gøre for større renhed for dem. Det er ikke oversat rigtigt. Og Allah, han er godt bekendt med alt, hvad de gør. Det vil sige, at det vil være renere for dem. Og Allah, han er godt bekendt med alt, hvad de gør. Alt, hvad vi gør, Allah, han ved omkring det. Allah, han siger direkte i Koran, at vi skal sænke vores blik. Det vil sige, når mænd går forbi kvinder, så skal vi sænke vores blik. Og det samme med os, den her, der snakker også ikke kun til mænd, der snakker også til kvinder. At når kvinder, de ser på andre mænd på gaden, så skal de sænke deres blik. Og profeten, han sagde også til Ali radiyallahu anhu, som er berettet af Buraida radiyallahu anhu. Og Ali, følg ikke den ene blik med den anden, fordi for dig er den første, men ikke for den anden. Hvad betyder den første, ikke for den anden? Det vil sige, for dig er den første, den er tilgivet. At du kigger på en kvinde, altså du går på gaden almindeligt, du kigger på en kvinde første gang, og så finder du den ikke stiger på kvinden, men du kigger bare på kvinden. Første, den er undskyldt, men den anden, det er den ikke. Det er der, hvor haram begås. At give hånden til en kvinde, det er også haram i islam. Og det er bedre for en at få en jernsten slået, end for en person at røre det modsatte køn, som ikke er tilladt for en.
som hadisen siger. Det er bedre en jernsten slår en, end man rører en anden kvinde. Og alle 4 madhab er enige om, at hvis man rører en kvinde, det er værre, end man ser på hende. Det siger også sig selv. At tale åben med det modsatte køn. Jeg lægger mærke til nogle brødre og søstre. Først, de hilser på broren. Assalamu alaikum. Så bagefter, det er som om de er deres bedste. Assalamu alaikum søster, hvad så? Har du det godt i familien? Ja, sure. Assalamu alaikum wa rahmatullah, khalas. Så stopper vi festen. Vi hilser, den er rettet mellem muslimer, men ikke mere end det. Og helst brødre til brødre og søster til søster. At lave ikhtilat, det vil sige sammenblanding iblandt kønnene. Islam har også beskyttet mændene og kvinderne til ikke at begå synder ved, at man holder sig væk fra hinanden. For eksempel mændene, de plejede i professorens tidspunkt at gå i midten af vejen, og kvinderne, de plejede at gå ud til siderne. Og det blev så praktiseret så meget af kvinderne, at de gik ud i siderne, at deres tøj det blev revet af. Det vil sige, de gik så tæt på væggen, eller hegnene, eller buskene osv. Og en anden eksempel i salat, i vores bøn. Det bedste, siger professor Sallam, for dem er dem, der beder i forreste række. Og det bedste for kvinder, det er dem, der beder i bagerste række. For det er der, hvor de er mest væk fra hinanden. Det er ikke, hvor de er tættest på hinanden, men de er mest væk fra hinanden. Og professoren, han plejer også, efter han har bedt sin bøn, så plejer han at vente i masjid, så kvinderne havde mulighed for at gå før end mændene. Så der ikke engang var et tidspunkt, de kunne mødes med hinanden. Og det her, mine brødre, kære brødre og søstre, det er i masjid, i Allahs hus. Det bedste sted, man kan være. Den næste, det er khulwa. Khulwa på arabisk, det er, når en mand og en kvinde mødes lukket. Det vil sige, der er kun en mand og en kvinde. Den hadith, professoren han siger, lad en mand blive i khulwa med en kvinde, og lad ingen kvinde rejse, det vil sige rejse, når hun har en mahram med. Det professor han siger direkte ordre her. Lad være med at blive khulwa med en kvinde. Det vil sige, det er haram, at man er en mand og en kvinde i et lukket sted alene. Og i en anden hadith siger professor sallam, som er berettet for Umar bin Khattab radiyallahu anhu, når en mand er i khulwa med en kvinde, så er shaitan den tredje. Når en mand er sammen med en kvinde alene, så er shaitan, så er satan den tredje. Og tror du, kære brødre og søstre, at shaitan han er et godt selskab? Han er altid de steder, hvor der er dårligt. Den fjerde måde, man kan beskytte sig selv på, det er det, professoren han siger i en hadith. Jeg har aldrig set noget smukkere for to, der elsker hinanden, andet end ægteskab. Så her er løsningen, kære brødre og søstre. Altså, hvis I ikke vil gå zina, så gift jer. Så nemt er det. Og så sagde professoren, at hvis man ser en kvinde på gaden, og man får lyst til samleje, så tag det over til din kone, for din kone har alt det, den anden kvinde også har. Det siger professoren. Og vi er mennesker, vi får lyster, om det så er mand eller kvinde. Det er det samme, hvis en kvinde ser en mand, og hun får lyster, så går over til din mand, og det han har det samme, som andre mænd har.
Og ægteskab er noget af det smukkeste, vi har i islam. Den forener to mennesker. Den beskytter samfundet for splid, og den beskytter samfundet for horunger. Den beskytter samfundet for kønssygdomme, og den skaber harmoni og fred. Den giver stabilitet, og den gør en mere ansvarsfuld. Undskyld. En af også grunden til, når man bliver gift, og det kan beskytte en, det er, at kvinden, også manden, kan være jaloux. Jeg snakker ikke om det overdrivelse eller underdrivelse af jalousitet, men jeg snakker om det middelvej af jalousitet. Fordi underdrivelse eller overdrivelse, det er noget, der hedder the youth. Det vil sige, en mand kan være the youth. En the youth, det er en, som ikke har sanser for beskyttelse. Det vil sige, han er ligeglad med sin kone. Han kan tage hende med til fester, han kan tage hende uden hijab, det vil sige uden tørklæde. Han kan alle disse ting. Han har slet ikke en form for beskyttelse for sin kone overhovedet. Og en the youth i islam, det betragter meget, meget slemt. Fordi profeten han siger, at der er 3 individer, som aldrig vil komme i Jannah. De vil aldrig komme i Jannah. De vil aldrig komme i paradiset. Det vil sige, det er en the youth, som aldrig vil komme i paradiset. Profeten siger, en maskulin kvinde. En kvinde, der vil gerne være en mand. Og en dranker. En, der ikke får lavet sin alkohol. Han bliver ved med at drikke. Det er de 3 personer, som vil aldrig komme i paradiset, som professoren siger hadis. Og den sidste, som jeg har nævnt, man kan beskytte sig fra zina, det er, at man faster, som professoren sallallahu alaihi wasallam siger. At hvis man ikke har råd til at gifte sig, så burde man faste. Professoren siger, at man burde faste, hvis man ikke skal gifte sig. Sallallahu alaihi wasallam. Der er lige 2 sidste punkter, som jeg vil gerne nævne, inshallah, med hensyn til det her emne. Og den første, det er tawba. Syndforladelse. Det vil sige, at man spørger Allah subhanahu wa ta'ala om tilgivelse, og man forlader den her synd. At tawba, den er altid åben. At man kan altid spørge Allah subhanahu om tilgivelse. Hvis man har begået zina, hvis man har begået hor, så er tilgivelsen altid åben. Du kan spørge Allah subhanahu altid om tilgivelse. Og en vigtig ting er også, at man skjuler sin fejl. Yani man går ikke og fortæller den her fejl til andre og praler med det. Så, hende der, jeg lavede hende der. Så man hører så tit af blandt unge mennesker. At man holder det skjult for Allah subhanahu wa ta'ala, fordi man er flov over den her synd. Man skammer sig over den her synd, man har begået. Den her uret, man har begået mod sig selv. Den her undertrykkelse, man har begået med sig selv. Som vil føre til, at en kommer i helvede på grund af, at man kan begå sådan nogle ting. Må Allah beskytte os fra det. Så lad være med at prale om de her ting. Hold det skjult. Spørg Allah om tilgivelse. Og spørg Allah om tilgivelse, inden man dør. Fordi vi ved ikke, hvornår vi dør. Det kan være nu, mens jeg taler. Det kan være i morgen. Kun Allah subhanahu wa ta'ala ved. Og Malik al-Maut, dødens engel, ved det. Og når han kommer, så kommer han og tager dig. Lige med hvad. Så spørg Allah subhanahu om tilgivelse. Allah er altid åben for tilgivelseslærer. Den sidste, det er en rådgivning. Fra mig til mine brødre og søstre. At hvis I kender nogle brødre eller søstre, der har begået zina, så lad være med at sprede den her sygdom rundt. En sygdom skal ikke spredes rundt. Den eneste måde, man kan redde sygdom på, det er at putte medicin i. Det er ikke putte andre sygdom i. Så bliver virusen større jo. Og så videre. Man skal beskytte ens brødre og søstre.
Og det kan man også se klart hadith fra professor Salam. Da den første, der blev stenet til døden, det var en, der hed Ma'is ibn Malik. Og det var ham selv, der kom over til profeten sallallahu alaihi wasallam og sagde, ja Rasulullah, rens mig. Rens mig for den her synd. Tilgiv mine synder. Spørg Allah om tilgivelse mine synder, så jeg bliver renset. For jeg har begået zina. Og også professor, det er en lang historie. Jeg kan godt bare komme professor, som han sagde til ham, elendigt er med dig, gå tilbage og spørg Allah tilgivelse. Men da han kom tilbage 4 gange, det vil sige, han testede mod sig 4 gange, det er jo derfor, så spurgte professor, er han sindssyg? Har han drukket? Han vil ikke høre om det, professor selv. Han vil give ham chance for, at han kan selv lave tauba, fordi han ved godt, at personen, han vil dø, han vil stenet til døden. Så han sagde til Hazal var, fordi Ma'is ibn Malik, han var yatim, det vil sige, han var faderløs. Og Hazal var en, der opvoksede ham. Professor sagde til Hazal, fordi Hazal sagde til Ma'is ibn Malik, at han skulle gå over til professor Salam og spørge om, at Allah tilgiver hans sønner. Så professor han siger til Hazal, han siger, Hazal, radiyallahu anhu, havde du dækket ham med dit tøj, havde det været bedre for dig. Hvad betyder det her? Det vil sige, hvis du har dækket hans søn for folk, det havde været bedre for dig. Og det er det, vi skal lære i den situation. Vi skal ikke sprede folks sygdomme ud, men vi skal rette det med medicin. Og også på dommedagen, der vil, et hver søn, det vil være åben, så alle kan se det i dommedagen. Og undtagen ham, der laver tauba. Undtagen ham, der spørger om Allahs tilgivelse. Og der er også en mere, der bliver beskyttet fra det her. Det er ham, som gemmer ens brors søn. På så smukt der. Hvis du gemmer en brors søn, så var Allah subhanahu wa ta'ala om, at den gemmer din søn, så ingen andre kan se den. Men det betyder heller ikke, at man ikke skal rådgive den her person, hvis man har set det. Men bare gør det privat. Tag brugen til siden. Jeg har set dig, det er ikke kun om zina, for eksempel. Det kan også være andre ting. Du har for eksempel set din bror, han har drukket alkohol. Så gå over til ham og sig til ham, ikke til alle, men til ham, kun ham. Sig til ham, bror, det her, det gør det svært for dig. Det noget den stil. Men lad mig sprede sygdomme videre. Barakallahu fik. Inna Allahu ghafurur rahim.